Jeg vil gerne vise, hvad jeg har lavet i min to-do-app. Vi starter med vores tema. Vi er for eksempel det her light. Så har vi vores dark, univers og birthday. Så har vi kalorier. Vi skriver noget ind. Kommer det frem. Laver lige mere. Kommer også frem. Så kan vi så vælge med hernede, hvis vi laver nogle underkategorier inde i dem her. Vi lægger dem ind. Og vi lige laver en her faktisk. Sådan der. Og den sidste her, som vi også lige putter noget ind i her. Så kan vi så slette. Vi kan sige slet. Og vi kan så slette den anden også. Den er så også slettet kategori, så vi kun har en. Udover det kan vi sige, at den er done. Men vi kan også sige, at den ikke er. Så vi fortryder. Putter den tilbage. Done. Done. Og slette. Og så slette den her, men vi stadig har den hernede. Så kan vi så slette og slette. Så kan vi snakke om en kodning. Så hvis vi kigger på den her, så har vi sådan her om let task, som gør, at alle task ligger i en array. Hver task er et oplæg med id, amount, tekst, kategori og done. I så ser vi også den her herover faktisk, som er, her opretter vi så tasken som et oplæg. Så snakker om den her funktion hernede, som gør, at hver gang noget ændres, opdateres hele listen, så vi undgår fejl og halve opdateringens elementer, som jeg ser her. Vi har faktisk om vores logo stories, som er, at tasken gemmes i logo stories, og ved opstart hentes det igen. Hvis der ikke ligger noget i logo stories, som er faktisk lavet. Den her. Så hvis der ikke er noget, der ligger i logo stories, starter appen bare med et tom array, i stedet for at give en fejl. Vi har, når vi hernede, her, håndtere, oprettes og slettes af kategorier. Når en kategori slettes, fjerner domænets element. Og så den her task filter, som gør, at her filtres jeg et task array, så tilhørende task fjernes. Men kun dem, der ikke er mærket som done, færdiggør at tasken beholdes. På den måde holder jeg data og brugerflade synkroniseret. Lidt om det her tema, jeg faktisk har lavet her. Som er, at tema styrer via body, attributter og CSS variables. Der vælges tema gemmes i logo stories, så brugerne valgt er husket. Nu har jeg arbejdet med domæne, håndtering og logo stories på appen. Både fungerer korrekt og husker brugerens data.